Er vi bare awesome eller hvad, Alex? Ups. Alex Korn. Bum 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 bum. Alex, er det her den hurtigste, kan den køre? Det mener du ikke, vel? Fuck, hvor er den langsom. Fuck bitches, get money! Du ved godt, vi skal ikke ud, Peter. Jeg ved godt, men jeg vil gerne have deres ammunition og våben. Vi ses. Det skal meget sjovt. Det er ikke så langt over. Jeg vil have deres shotgun! Selvom de er fucking dårlige i det her spil. Så har jeg bare tænkt mig at køre dem over med den her. Jeg gider ikke gå ud af den her, jeg vil ikke miste den. Du skal da bare parkere den, fælde. Jeg tager dem, der står ovenpå, Alex. Jeg kører rundt, og så kan hun skyde dem. Alex, for helvede! Jeg når ikke at dræbe nogen! Sådan der. Jeg har bare ingen anelse om, hvad min karakter er derude med at sige. Jeg kan kun høre din karakter, det er pisse irriterende. Alex, nu skal du skynde dig at skyde dem. Jeg er ved at dø. Jeg får ikke noget respekt for at dræbe folkene. Jeg kan godt lige have brugt min pistol og ammunition. SMGs! Nej, fuck Alex, det var her! Jeg er lige ved at dø nu! Stille mig. Alex, der står nogen uden for at prøve at dræbe os. Oh, Alex, tank! Tank! Hov. Oh. Kan jeg bruge den her nu? Hvad med at skyde mig, det gør ondt? Rand heller ikke at skyde jer, vel? Nu vil Benjamin spille med os, sikkert. Shotgun, så er jeg bare så dårlig i det her spil her, det er helt vildt. Hey, fik et. Pæn parkering, du har lavet herovre. I knew it. Smuk. Au, jeg bliver skudt i ryggen. Cutscene! No. Bum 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 bum. Yeah! Jeg fik også lov til det. Jeg skyder os selv. Nej, du tog mit kill! Du tog også mit. Dammit, du tog det igen! Tank kill! Helge! Ja, ja, zombie. Jeg forstår meget af, hvad du siger. Nå, er det zombie, den hedder? To med kæde. Jeg nåede lige at tage op, lige før det var, jeg ramte jorden med missilet. Dammit, du tog med kæde. Kan jeg komme ind under broen? Jeg kom ind under broen! Jeg kan skide på noget her. Sia! Nå, det måtte jeg ikke.
forkert knap. Awesome button. Run! Run! Nå, skulle vi ikke være herinde med? Alice! Tryk E! Wow! Jeg spyttede lige på mig selv. Hej Alex. Den siger ikke, at man skyder i ansigtet. Der er nogen, der bliver skrevet til mig på Skype. Kan jeg ikke lide? Det er altid, når jeg optager noget, så bliver der skrevet til mig. Ellers er jeg bare forever alone. Kast flash! Skyd for helvede, Alex! Jeg er i gang med at lade. Fuck, nogle store magasiner, de her har. Den er blå, og den er høj, den er sej. Hvad skyder du efter? Den blå højbygning. Lad os prøve at skyde det ned, Alex. Job os! Incoming! Ah, nu kan jeg ikke ramme det mere. Ja, det kunne jeg godt. Kommer der flere, Alex? Fuck, du har en grim næse! Det er først nu, jeg siger. Vil du kigge over igen? Fuck, den er stor! Og den er flad. Oh shit. Jeg har $10. Skyd alt muligt, Alex. Får jeg penge nu? We're going to need guns. Oh, 4000. Yes, the devil. You got us. I fik weapon drone reader. I fik en masse mærkelige ting. Kunne ikke bare vise på én skærm, hvad det var. Oh, access quick. Wardrobe. Team Fortress masks. Den, det er den. Jeg har ikke en sniper eller sådan noget. Hvad laver du, Alex? Jeg er i gang med at lave mit tøj. Kan du se det? Kan du se det? Jeg ser det nu. You were creepy. Jo, du forsvandt lige der. Bam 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 bam. Ej, ikke lade være. Du har taget noget af en nøgen mand. Kig på mine øjne, Peter. Nej. Prøv at kigge på mine øjne, så skal du prøve at kigge, Peter. Kig! Kom her! Nej. Ja, kom her! Okay, så kører jeg bare efter dig. Jeg er ligeglad. Nu får det den her bil. Hehehehe.
kørte hende over. Ja, okay, jeg tror vi smutter nu. Vi ses YouTube.